cannon. Cannon. Hvad er det her? Går det ondt? Men for helvede, hvad er lige skins og sådan noget? Jeg ved ikke, det plejer sgu da være. Fucking... Jesus! Hvad med ham i lige sind? Holy shit, det var damptoget, der kom der, bro. Det var fucking kedel, der gik bare i gang der. Holy fuck. Fuck. Hvem var det, der sagde det? Jeg kan ikke fucking kigge ud af mine øjne lige nu. Hvem lavede den lyd? Jeg tror ikke, var det Chris, der lavede den? Det var en eller anden, der lød som en kedel fra fucking 1940'erne, der bare gik af mig. Der var en dinosaur.